Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjærs med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Velkommen til kunstkalenderen. Bag figuren her er der en flade, som godt kunne minde om en sten eller en klippe, og så er der ridset noget ind i den. En inskription. Der er nogle bogstaver, som er let genkendelige, og så er der nogle andre, der ikke rigtig er. Men der er ingen tvivl om, at der ligger en betydning bag inskriptionen. Og det kigger vi på i dag. Dagens spørgsmål: hvad står der på klippen? Hvis man zoomer lidt ind, så vil man kunne se netop N'et og I'et og K'et, og er det en hestesko, eller hvad er det? Og det er jo ikke det eneste, der står på den her sten eller klippe. Og hvis vi tager hele udsnittet her, så står der også noget på den anden side af benet. Det underlige er, at det ikke rigtig giver nogen mening, når man kigger på det sådan. Men på et andet tidspunkt, så tænkte jeg, hvad så? Og så ser det lige pludselig Nikolaj, tøj, et eller andet. Så det er lidt mere interessant ud. Så har jeg prøvet at skrive det der ud. Sådan her. Og det ser jo meget græsk ud. Er det Nikolaus, tøj, Seperinoi, Hapnikos, Epoesen. Og det betyder oversat: Nikolaj, søn af Søren, københavneren, gjorde dette. Altså maleri. Så det, der står på stenen i baggrunden, er, når man drejer det om: Nikolaj, søn af Søren, københavneren, gjorde dette. Men hvorfor i alverden skriver han det? Det gør han formodentlig, fordi han er jo inspireret af den belvederske torso. Og det er sådan, at på det her stykke af den belvederske torso er der en inskription. Hvis vi går tættere på, så står der noget. Og hvis vi går endnu tættere på, så kan man se, at der står: Apollonius, søn af Nestor, af Atheneren, gjorde dette. Så grunden til, at der står noget på stenen her, er jo en fin lille hilsen til et af forlæggene, nemlig den belvederske torso. Og så kan det også godt være, at der ligger en anden lille skjult hilsen i det her. For der står: Nikolaj, søn af Søren, københavneren, gjorde dette. Hvem er Søren? Ja, Søren er jo Nikolajs far. Og Søren var arkivtegnemester. Han har tegnet hele livet, det vil sige, at Nikolaj er vokset op med en superdygtig tegner derhjemme. Søren tegner i sit professionelle liv, i hvert fald i en årrække, insekter. Han får en bestilling fra Frederik Raben, som er godsejer og stiftamtmand, og han skildrer altså over 500 arter i 14 bind, og det her, Svalehalen i forskellige stadier, er fra bind 6 i Rabens samling af insektbilleder. Og senere hen bliver han som sagt arkivtegnemester. Det betyder, at han om sommeren drager rundt i hele Skandinavien og registrerer mindesmærker, gravsten og alt muligt. Det er noget tid før fotografiet, og han er meget, meget dygtig og værdsat. Her er han på Gotland ved Visby. Her har han tegnet en runesten, og det her er et lille uddrag fra hans notesbog, hvor han har skrevet runealfabetet, og her er der sådan nogle oplysninger af mere praktisk karakter. Det er jo meget godt at vide, hvor man går overnat, når man sådan drager rundt. Her er et godt sted, Niels Sjæle i Aars. Så på spørgsmålet om, hvad står der på stenen, så står der: Nikolaj, søn af Søren, københavneren, gjorde dette. Og det er en fin lille hilsen til inspirationskilden, den belvederske torso, og til hans far. Se, det var blot en lille del af værket, men der er jo altid noget, der aldrig ingenting.